Goddag, goddag, goddag. Nej, det er nej, hvad er det? Det er papir, altså. Ja, jeg synes også, hun flår i det. Ja. Det kan du ikke bruge. Nej. Det er det til Oliver. Nej, hvor er den? Nej, hvor er den fin! Nej! Og ved du, den er sød! Den kan tisse! Nana! Nana! Se, det er tøj til dukken! Nana! Se, der er tøj til den! Ej, ja! Er den nemlig? Det kan du hjælpe hende med! Ja! Det er meget tøj! Hva? Hvor er det? Jeg synes, den grønne farve er god til hende. Så er den ikke ule. Se. Se, hvad der er på. Hvad er det? En kaniner, ja. Sig mig tak. Velbekomme. Han er rigtig rund i kinderskallen overfor. Ser du godt? Ser du godt? Ja. Nu skal vi spise. Skal du også have sådan lidt med krudt i? Skal det? Åh, det er stor. Hvad fortæller du? Åh, du er så stor. Hvad fortæller du? Stor dreng. Ja. Du er så god. Ja, du er så god. Åh, du er så god. Du er en god dreng. Og du har det så godt. Ja, du har det så godt. Har du? Gør hun? Passer hun godt på dig? Nå, det ligger nok med to. Når jeg har sagt til mig, at vi to har talt om, hvis du må på besøg, så vil vi gerne komme der den 20. Ja. Mere. Op at stå. Hej. Nej. Så kom du for højt op. Kom. Pusser. Pas på håret. En til. Oj. Det var flot, Anna. Der kom I til at have sådan en vorken. Vi kan spille hele vejen hjemme.